BK Engineering er specialister inden for mekanisk ingeniørarbejde og rådgivning og fungerer som dit primære videnshus af ingeniørydelser. Vi er en visionær og erfaren virksomhed med base i Aalborg. Vi tilbyder en bred vifte af ingeniør- og konsulentydelser inden for en lang række industrier og kan løse komplekse og tekniske udfordringer. Vi er opdateret på de nyeste teknologier og metoder og skræddersyr vores løsninger for at sikre optimale resultater, både teknisk og økonomisk. BK Engineering er en afdeling i Aalborg CSP, hvor ekspertise og kompetencer deles og udnyttes på kryds og tværs. Vores eksperter kan yde støtte som et integreret medlem af virksomheden, med plads hos jer eller ekstern. Vores medarbejdere er transparente og professionelle i håndteringen af enhver form for opgave med forståelse og respekt for jeres behov. Vi er klar til at yde støtte lige hvor og hvornår I har brug for det.